for børnesygdomme, som f.eks. mæslinger og stivkrampe. Det viser en ny rapport fra Sundhedsstyrelsen, som er bekymret for den udvikling. AP Møllerfonden vil donere 750 millioner kroner til socialt udsatte. Pengene bliver bevilget løbende over de kommende 5-6 år. Og så skal det handle om det med vacciner. Flere og flere forældre undlader at lade deres børn vaccinere for børnesygdomme, det viser en ny rapport fra Sundhedsstyrelsen. På bare et enkelt år er vacciner mod kendte sygdomme som stivkrampe, mæsling og kihoste faldet med 1-5% på en. Tendensen er voksende, og den laveste vaccinationstilslutning ses i København. Fravalget skyldes, at mange forældre er skeptiske over for de bivirkninger, der kan være ved vacciner. Men de glemmer vaccinernes positive og forebyggende effekter, ifølge Sundhedsstyrelsen, er udviklingen bekymrende. Der kan komme mæslingudbrud i Danmark, og man skal huske, at udover at mæsling er ubehagelig sygdom, mens den står på, så kan den altså medføre meget alvorlige følger for enkelte individer. Og det er da væsentligt at huske på, at det er derfor, vi vaccinerer. Og der tænker vi lidt her, at nogle af de sygdomme, der vaccineres mod, førhen var kendte og noget folk frygtede, men at det nu er gået en smule i glemmebogen til fordel for, at folk er mere optaget og har mere bekymring omkring eventuelle bivirkninger. I dag er børnesygdomme som netop mæslinger stort set udryddet, men trods de intensive kampagner for mæslingvaccinationer er kun 80% af en dansk børneårgang fuldt beskyttet. WHO anbefaler, at antallet skal op på 95% for, at der kan opnås såkaldt flokimmunitet. Ifølge professor i eksperimentel neurologi ved Københavns Universitet er der flere årsager til, at forældre altså vælger at fravælge vaccination. Dels er der jo, kan man sige, den almindelige stress og ja i en moderne verden, og folk ser ikke de her sygdomme, så de møder ikke hver dag nogen, der har syge børn eller sådan noget, så de tænker ikke så meget over, om det egentlig betyder noget, eller ja, det tror jeg betyder noget for en vis gruppe. Så er der også en typisk forskel mellem for eksempel Øst- og Vestdanmark, at Østdanmark er der færre, der lader sig vaccinere, og det ser ud til, og det gælder også generelt på europæisk plan, at det er de veluddannede, der fravælger vaccinerne, og det er ofte mennesker, der er vant til selv at søge information på internettet, og der finder de så sider, som støtter, eller som de mener opvejer myndighedernes oplysninger. Og så kan jeg sige velkommen til dig, Mette Mitchell. Du er homeopat, ja, alternativ behandler, og du laver blandt andet kurser for forældre, der har valgt at lade være med at vaccinere, for deres børn vaccineret. Hvad er begrundelsen, som du møder hos de forældre, der kommer til dig og siger, at vi har valgt ikke at lade vores børn få en vaccine? Til bivirkningerne. Ganske kort fortalt. Altså, der findes mange underlige konspirationsteorier om, hvorfor folk ikke vaccinerer, men det er på grund af bivirkningerne. Hvilke bivirkninger for eksempel er det, man er bekymret for? De bivirkninger, som der er listet i de forskellige indlægssedler, som man så kan finde på internettet, for man får dem jo ikke nede ved lægen, desværre. Så folk er bekymret. Er det efter din vurdering en god idé, at folk dropper, at forældre dropper vacciner i højere grad? Altså, jeg føler ikke, at det er min opgave at sige, hvad der er det rigtige at gøre. Altså, jeg føler, at lige præcis med de kurser, som du nævner, at jeg vil gerne være med til at lave et grundlag for forældre til at træffe en beslutning. Og hvis de fravælger vaccinerne, at de så også samtidig med er klar over, hvad det er, de faktisk fravælger. Ved at uddanne sig inden for de sygdomme, der bliver vaccineret imod, så de kan se det tidligt for eksempel. Så det du gør på de her kurser, det er, at du gør dem opmærksom på, hvordan de skal opdage symptomer på nogle af de her sygdomme. Præcis. Så man kan gå ind og afværge de konsekvenser, det kan få for nogle af de her sygdomme, som f.eks. mæslinger. Præcis. Det er et af de helt store temaer. Vi taler også om simple ting som inkubationstid for eksempel, så man forstår, hvis man har været udsat for en smitterisiko, at man ved, hvornår man skulle begynde at opleve symptomer for eksempel. Altså, så det er egentlig mange oplysninger, som jeg føler, man lige så godt kunne få nede ved sin egen læge. Mm. De forældre, som der kommer til mine eller til vores kurser, det er folk, som der aktivt fravælger vaccinen. Når de gør det, så kan det faktisk ske, at de bliver fyret af deres læge. At de får besked om, at de må ikke komme til, at de ikke er velkomne i den praksis længere. Så lige så snart man fravælger vaccinen, så er der ikke noget system, der går ind med information eller andre praktiske råd. Altså de får at vide, at de ikke er velkomne i den praksis. Ja. Vi har faktisk prøvet at få fat i nogle af de forældre, som vælger at lade være med at få deres børn vaccineret. Ja. Jeg ved, du også har prøvet at få fat i nogen, men det har ikke været til
Hvorfor er det, at man ikke kan, hvorfor er det, at de ikke tør at tale om, at de dropper vaccination? Det er på grund af den hets, man bliver udsat for. Altså, nu har jeg selv en artikel på tv2.dk, der kan man gå ind og læse kommentarerne, der ligger derinde. Altså, jeg burde ikke have lov til at være mor. der er mange ting, der bliver sagt derinde. Men kan du ikke også godt forstå, hvis der er nogen, der synes, det er uforsvarligt, at man dropper vaccinerne? Fordi til dels får vi at vide fra Sundhedsstyrelsen, de siger, at flere af de her sygdomme vil vi kunne være sluppet helt af med, hvis alle folk vælger at vaccinere. Jamen, jeg kan godt forstå det. Altså, der er et massiv maskineri, som der prøver på at gøre os bange for de her sygdomme. Og det er ikke sådan, at jeg siger, at vacciner ikke gør noget godt osv., men vi har en situation i Danmark, hvor at man må vælge selv, hvad man vil. Vacciner, det er et tilbud. Der er nogen, som der fravælger det. Og til dem, der er der ikke noget andet tilbud. Der bliver man udstødt. Og grunden til, at de forældre, som jeg har talt med i dag, at de ikke vil stille op. Der er nogen, der er bange for at blive fyret, hvis de nu arbejder i sundhedsvæsenet. Der er nogen, der er bange for at blive smidt ud af mødergruppen. Der er nogen, der er bange for, at deres barn ikke får lov til at være med til fødselsdag osv. Så den der hets, den er ægte nok. Så de bliver ekskluderet i et eller andet omfang. Ja. Men kan man ikke samtidig sætte sig ind i den frustration, der kan være for de forældre, som har fået deres børn vaccineret, eller som måske har et spædbarn, der kan blive smittet med en meget alvorlig sygdom? Nogle af de her sygdomme, man vaccinerer imod, kan jo have dødelige konsekvenser for spædbørn. Ja, altså det er jeg klar over. Altså, og vi har alle sammen et ansvar på vores egen børn i første omgang, og selvfølgelig også de mennesker, som der er i vores omgivelser. Så jo, altså, men jeg mener bare ikke, at vaccine er det eneste svar. Det er et svar, der er nogen, der vælger. Der er nogen, der vælger noget andet. Mette Mitchell, tak fordi du kom her. Velkommen.